Hej, mit navn er Anders Dalsgaard. Jeg er bryllupsfotograf. Hvis du har lyst til at se noget af mit materiale og mine billeder, kan du gå på andersdalsgaard.com. Der er også mine priser og mine kontaktoplysninger. Jeg har lovet lige at lave en hurtig lille video her, hvor jeg viser, hvor nemt det rent faktisk er at binde en butterfly. Der er mange, som fejlagtigt tror, at det er sindssygt besværligt, og det ser også lidt imponerende ud. Det medgiver jeg, men det er frygtelig nemt. Jeg vil våge den påstå, at vi faktisk alle sammen kender teknikken. Fordi det er fuldstændig det samme, vi gør, når vi binder vores snørebånd. Det er en helt almindelig sløjfe. Men jeg har valgt at tage en butterfly på her, som jeg faktisk har sat sammen med to forskellige butterflies. Og det udlægger den årsag, at man så nemmere kan se, hvad for en side der er, hvad for en side. Så I nemlig kan følge med i, hvad der foregår. Første skridt, det er ligesom at få den placeret. Og det skal gøres sådan, så jeres højre side er den længste. Den skal lige være sådan et par centimeter længere end jeres venstre side. Altså bare ved og trække det under halsen. Det første man gør, lige så vel som når man skal binde sin snørebånd, det er at man slår en knude. Sådan her. Højre hen over den venstre og op. Der strammer man lige til og justerer, sådan så den der før var i højre side, som nu er den øverste af de to her, stadigvæk er den længste. Det er fordi den vi skal bruge til at køre rundt om og trække igennem, så der skal bruges lidt mere stof til den. Det vil sige, at det man nu gør, som man også gør med snørebånd, det er, at man former en lykke med den ene af dem. I det tilfælde, den der nu hænger nederst, eller bag den her. Det er den, der før kom fra højre side. Det gørs sådan her. Fingeren under. Sådan her. Op bagved. Sådan her. Så har man lykke. Det her, det er lykken. Forskellen her, det er, bortset fra din snørebånd, at der lægger du den op sådan her, så du ikke kan se, at der er et hul. Det vi nu skal gøre, det er, at vi skal have kørt den her rundt om. Man kan allerede begynde at se, at der ligner en butterfly. Så man tager den her, som hænger her, herop, folder den. Vi skal have det midterste stykke her igennem. Og så heromme, det kan måske godt være lidt svært at se, der er hullet nu. Her også, så man lige sådan trække lidt ud. Må man gerne trække lidt ud her. Så kan man tage fat herom. Så jeg har ikke noget spejl til det endnu, så jeg kan ikke se, hvad jeg selv laver, så jeg tog det så derfor. Så strammer man bare til. Så kan vi justere på det her. Det er altså ikke så vanskeligt at stramme, det er bare ligesom at hive den ene side, det skal man gøre i sin snørebånd. Igen, jeg kan ikke se, hvad jeg laver, for jeg har ikke noget spejl. Så det sidder sådan en helt sådan skat, det ved jeg faktisk ikke lige. Men det er ikke helt skævt, det her tror jeg ikke. Men så simpelt er det faktisk. Når man spænder den op, så foregår det selvfølgelig også, som det gør med snørebåndene, ved at man trækker enderne. Ser sådan her, så er der jo ligesom to, som er det, der egentlig er lykken på din snørebånd, og så er der enderne også. Hvis I jo trækker enderne, så går den op. Så er der bare knuden. Jeg håber, I kunne bruge sådan noget, og det kunne være nemt til jer. Så held og lykke, det er bare at give et forsøg. Hvis det skal være, så kan I også prøve at binde den rundt om jeres lår. Det kan nogle gange være nemmere, fordi man får forståelsen af det. Og når man er vant til at binde sin snørebånd, så foregår det på et andet led end rundt om halsen. Så hvis man gør det rundt om benen, så kan det for nogle være nemmere til at få følelsen af. Når man så har gjort det nogle gange, så kan man tage at forsøge rundt om halsen. Men prøv det, det er altså ikke så svært.